Så skal I have et, så skal I huske at kigge mod kiosken også. Vi skal vi tre løber ned helt ned i bunden. 4. I har du glemmer Kristoffer. Og du eller Thomas. 3, Thomas og Oliver. Vi dækker dem bare ud. Hvad gør jeg? Ikke? Du 5 også. Jeg kan ikke se. Han står ham med vriften og død. Ja, jeg siger, han er død. Vores. Vi har Thomas ind i. Jeg er stadigvæk på venstre. Ja. Ja. Thomas! Yderst mod udgangen af banen.